Så er Bulldogs Weekend 2020 slået i gang. Og I Love Læsø-teamet fra fastland, de er klar. Og der er lidt gaver herfra. Dags. Se, hvem der skyder det første dyr, og hvem der skyder den største buk. Ja, det gør Johnny, for han har glemt hans kamera på Fyn. Så støder Per og Jens til i morgen. Nu Danes folk, de er ikke vil være med i år. Men vi ser, hvad der sker. Torkel var i plads. Så er det jo, at jeg Torkel er på plads. Jeg er lige på vej til min plads. Og vi er et træ. Det er spændende. Få noget ud af det i år. Jeg har fået en, der ligger herovre. Vil de måske ikke mere? Jo. Jo, det er mig nu. Bare vent, der kommer nogen til derude. Der er langt derovre. Der er 27 meter derovre. Bare de dem ligge. Der ligger vist et par stykker derovre, men bare lige der nogle flere om det. Okay. Jeg er lige her foran en dæk, så kan du skyde hen. Der er den der. Den er ikke død. Så siger den summe nu. Ja, ja. Det er den, jeg skal se. Sådan. Det er en fynsk franskbrødsand, kan jeg høre. Fedt. Fedt nok. Den anden drik der. Så ligger det ude nu.
Det var mærkeligt, det klask, det gav, at den skulle svømme en omgang alligevel. Hold da op. Er det helt vildt, så mange der kommer? Ja, det er helt sindssygt. Det er bare der, der er. Der var en. Den er levende nu. På torke. Var det? Var det deler, det her? Var det deler? Yes. Ja, to ender. Og så har vi en, der smutter for os. Ja. Ikke lige, hvor den bliver. Og jeg er et hul, Torke. Det er noget vildt, når du skyder, hvad der. Jamen, det er den første. Og så var det at følge op på den. Nå, ja, så gav du den følge. Ja, for jeg tror, det er den der. Ja, ja. Og så. Ja, fordi den der, ja, den skød jeg nemlig lige ind i brystet. Ja, super. Du ikke med det? Jo, tak. Det var vores første vildt. Ja, du var. Og så skal vi lige have en hurtig, opdag. Du har set to audio. Fem audio. Ja, men på pladsen deroppe. På pladsen så to. To, og så nogen på vej hjem. På vej hjem, og Torkel. Jeg skulle forbi til et stort lam. Ja. Og jeg skulle blive i stien 4 minutter mere, så jeg skulle lam, fordi jeg var lige kravlet ned og gået 100 meter derfra, så gik det under stien. Men sådan det. Vi satser på dem i morgen, men tillykke med enderen. Tak. Jo, tak. Det var en fin ender. Det blev ikke til anden end en enkelt fasankok, der bustede mig her til morgen. Lige her, men nu prøver lige at pysse ned igennem pilen og se, om der skulle stå et dyr derinde i. Tillykke med dyret! Tak. Så lykkedes det. Ja. Skal du ham fra stien, ja? Nej, jeg hoppede ned fra stien for at gå op til, skulle lige pisse. Ja. Men jeg er lidt færdig med pisse, så kigger jeg lige op ad hjørnen, hvor de stod de der tre dyr i går aftes. Ja. Op ad hjørnen. Ja, satan, der stod der lige dyr der. Så pyrer jeg dem op, gør dem på 15 meters afstand. Buklam. Ja. Rågen, hun kom løvende tilbage igen. Hun har kun 3 ben. Ah, hende kender jeg godt. Ja, ja, helt heroppe med. Okay, her er hun lam. Det viste jeg ikke engang. Men kaldte den ind med butolot igen, men tænkte, det var lige. Ja. Men jeg kunne så ikke starte den af, så inden står der op nu. Ja, der er godt nok hul af den, hva'? Ja. Hvor fanden. En med lam. Ja, ja. Det var så mit første dyr her på Læsø. Herovre Hans Jørgen, og det er fantastisk morgen. Skudt på pyrs på 15 meter med en danhælspil. Det er det fjerde rådyr, jeg skyder nu med den her pil her. Det er lidt sjovt. Så bladen skal lige skiftes. Men fantastisk morgen her på Læsø. Den nye hat, den virker. Den er jeg glad ved. Jeg zoomer lige på, ja. Yes. Tillykke med dyret, Johnny. Mange tak. Og du er lidt nær, når du bliver med at bruge den der samme pil til at skyde alle dine rådyr med. Ja, men jeg er jo nødt til at spare på dem. Men pyt nu, hvad med det? Ja, men de virker. Hvad var det nu for en bue, du havde med? Lille Matthews. Nå, godt. Ja, det vil sige Matthews fører indtil videre. Selv bøn med ind til vindkorn. Ja. Ej, det var flot, Johnny. Stort tillykke med det. Mange tak. Så kan vi snart krydse de to vigtigste ting af. Vi har skudt et dyr, og nu skal vi have bacon. Ja. Det er sådan, bacon, det er faktisk det vigtigste. Ja, det er det faktisk. Hyggen. Det var også en flot morgen. Meget. Helt vildt. Ja. Meget. Men det var trøjt det der, som du sagde, der var totalt vindstille. Ja. Så lige pludselig. Det kom bare i løbet af en minut, så blæste det bare. Ja. Det var sgu lidt. Jeg tænkte, der kom solen også frem, så tænkte, nu begynder dyrene at flytte på, som med mig, der sker der indtil. Den der fasan. Den fasan er fin ud i marken der. Den der fasan. For. Det er mærkeligt, hun klarer sig så godt på de tre ben der, men det gør de jo bare. Så må vi efter med dem, hvor vi har hængt op og sidde deroppe igen. Ja, vi er mærkeligt lækker deroppe. Vi må kalde hende derude igen nu. Hans Jørgen. Hvor er bare her? Vi er på Pyrs. Vi har sat fjerde i Jørgen, og Torkel er derhjemme. Så er mig og Johnny går på Pyrs. Jeg er kameramand i aften. Fordi jeg skød ind i morges.
blinklyset hen på den her bandit? Det ved jeg ikke. Der er jo ikke nogen vej, jeg skal hen. Er det ikke den her foran? Nej, det kan da godt være. Se den her. Nej. Har du set den? Halv seks, der kom et dyr, men det var ligesom det var trykket ud over i skoven fra vesten der. Fulde gardiner, så går det ind i pilen der. Jeg kan tænke sig, om det går ind, eller det går på sydsiden. Nej, nej. Så sidder jeg og venter, og tænker den halv time, det må sgu nok komme på en af siden, så så jeg det ikke med. Det kan være, at jeg har trykket, for jeg gik ned igennem, når det hedder Trolles, og så venter og gik tilbage igen. Ja. Og der havde jeg nemlig dyr, der løb op til Trolles også. Ja. Ja, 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 men så har vi set lidt. Jeg har ikke set en skid. Vi klarer til en anden jagt. Ja. Tror vi, det er godt ind. Hvor er den der? Den tøj, Duck Commander! Duck Hunter! Jeg er drenge i hjemmet. Det bliver kørt over. Hvor mange piler er du? Jeg har mange. Per er klar til at skyde en and. Kigge på, hvis de har en lille fly. Skal vi lige have skudt den anden først, så begynder de at flyve rundt, så kan vi... Det kan være lidt af en. Så går vi lige ned til højre, så vi ikke går på huset. Er vi også klar, Trolle? Ja, fuldt klar. Jeg er ikke lige tværet, men... Nej, nej, det er ikke mig. Bare vær' sjovt. Nej. Ja. Nu trækker jeg dyr. Ah, skyld. Skyld, hvis jeg får chancen. Bare prøv. Ej, hvor tæt var. Og lige bagved den. Lige under, ja. Det var ikke, det var ikke 10 cm under. Nej. Det var sladerhanken. Ja. Kommer nu. Så er vi klar til morgentræk på rådyr. Er du klar, Johnny? Ja. Skyder du rådyr igen der? Ja. Der skal du sige ja. Jeg vil gerne have den der kobo, jo. Sådan en last. Hvad er Johnny set? En stor fed ræv og to dyr. Ræven ude på 75 meter. Nå, dyren hvorhen? Nordpå? Hvorpå, hvor Henning han skød i år sidste år. Gik de for mange? Ja. Pis, du skulle have sat en mand der. Ja, og så er ræven den kommet lige 25 meter fra det tårnet. Nå. Så Henning han skulle være med igen i år. Torkel. Jeg havde en rågående 10 minutter lige fra livets skydetid. Den gik ud på, den startede ude på 35 meter. Og så luskede den ind bag noget krat ude på 25. Nå. Uden at give et skud. Hvad har Per set? Den anden over på ind mod flyvepladsen. 20 minutter i skydetid. Skydetid. Der kom en over og spurgte fra skoven. Ja. Et hunddyr. Det går lidt hurtigt. Jeg kan skrive ja, se, nej. Det er et smaldedyr. Nej. Og lort på os ind i tykkene. Ja. Der var liv. Ja. Vil der ikke nå? Ah. Skal lige have noget af det her bacon her. Det skal lige ristes godt af. Og lige flyver ind i bukser. Du var ild i dig lige om lidt. Har du brændt med ham så? Enkelt dyr, som da den gik væk, så lignede det sgu en god boks, så det var det eneste. Jo, så katten, yes.
Var den derhen? Ja. Var den sat langt hjemmefra? Han kom 10 meter fra tårnet. Nå. Så. Okay. Det var sådan set det. Ja. Der skete ikke en skid der. Jeg har en råd på 170 meter, og du bare lige tusser lidt rundt, og så er hun væk. Det var et dejligt forhold til det her til morgen. Ja, det var fint, hva'? Jeg tænker, der kommer der gang i dyrene, men ja. Ikke en skid. Nej. En skærm den sidste. Hvad har Torkel set? Ikke en skid. Jeg var sådan en ATV, der kørte ind i skoven på et tidspunkt. Ja, det var mig. Det ved jeg godt. Det var sgu da utroligt, det kunne være så stille i det her fine vejr. Ja. Nå. Men jeg har en plan. Jeg ved ikke, om den virker. Ski, det går det. En i toeren og en i treeren, og en bag skurven og en oppe i slugten op ved anden dammen. Der tager vi Johnny op, han er hurtigt skydende. Og så går jeg lige i pilen igennem, og op igennem skoven der bagved. Så kommer han ned igennem her til sidst. Skal vi prøve det? Se om der er et eller andet, der rører på sig. Om ikke andet, så kan vi se, om der er noget tilbage. Så. Skal vi ikke prøve det? Så har vi dem der igen. Så. Ja. Det kan I godt. Eller skal det være toeren? Hvis du tør sidde i den, Torkel. Hvad? Nej. De kan sagtens komme bagkens nu, når jeg går derind. Det er som om mine vildmarker, de gror mig over hovedet. Heller ikke noget her. Jeg har hørt nogle bevægelser derinde, men det kommer ikke videre. Nej. Nå. Jeg kunne ikke se, hvad der var. Nej, jeg var nede og vende der i hjørnet, og så gik jeg bag, bagen igen. Det var det jo dig, så. Det kan godt være. Ikke fandme dyr. Du har heller ikke set noget der? Nej, slet ikke. Og de andre har heller ikke set noget. Okay. Men de må jo være et andet sted, det er. Ja. Så står man her og venter på en tosse Fynbo og ringer til ham, fordi vi har bræget. Hvad helvede laver du? Den kom op ved stenen, ja. Jeg kom helt andet fra stenen hernede. Jeg kører forbi på min første skud, og så over. Tillykke med den. Tak. Vi skal være en forsagen for bræget. Ja, vi skal da så. Nu holder vi så parret, Johnny, hvis, okay. hvis du bliver her. Jeg skal nok stoppe. Jamen, det var så buejagtsweekend 2020. 9. udgave. Og det har været fantastisk vejr og fantastisk selskab. Tak fordi I vil komme og jage her sammen med mig. Og Johnny. Tak for budet. Tak. Du vandt jo Læsø 2020 godt med at skyde det første. Og jeg var det eneste dyr. Tak. Og så var der en lille joker her til hende, der lavede et eller andet åndssvagt stunt i løbet af weekenden. Og det ventede du så med til det sidste minut. Så lykke med det. Så det var dejligt. Vi har set masser af dyr. Ja. Men de har været 5 og 10 og 20 meter for langt væk. Og ikke rigtig ville lege med, men det var dejligt at komme. Tak for jeres måde. Tak. Jeg har ikke billedet hele foran. Det er også lidt med sådan en dårdyr eller krondyr, og sådan lige flægtet på ryggen, så skal man ikke stå og brøde det rundt. Swinger der. Jeg må nok ikke tåle lidt skud der. Nej.
ikke bare lave sådan en helstegt i ovnen? Jo. Jo, ej, de får også meget mindre herovre. Det er da sådan lidt. Ja, den jeg skød derovre, den er hulbrik, der er den. Ja, den var sæt, jeg ved det. Jeg skød ind for et par år siden med havlegøret her. Der gik jo så mærkeligt ud, den vejede 4,5 kilo med mig ind i. Hvor meget? 4,5 kilo med indvold. Nej, det er faktisk midt mod. Så skød den lige 1. oktober. Kæft, man har taget... Den har taget det hele, den pil der. Prøv at se her. Er jeg led der?